Hvis man har købt en grill, så kan man få en masse forskellige ekstraudstyr. Og det, jeg vil vise nu, det er, hvordan man monterer et sideblus. Det er samme princip med et sidebord. Man har kassen. Sideblusset, der er sådan noget beskyttende folie på. Så er der en pose med skruer. Der er fire sådan nogle specielle skruer, og så er der to sådan mere almindelige skruer. Så dem starter vi med at montere. Her på bagsiden af håndtagene, der er de huller, de her skal i. Der sidder tre huller i hvert, og i den øverste og den nederste hul skal de her specielle skruer sættes i. Det her film, det kan godt være, at man kan enten pille det af før eller efter. Piller vi det af efter, så er der styr på den. Der er så nogle slissede huller her, som man skal have ind over de skruer, vi lige har skruet i. Sådan, og så ned på plads. Og så skal vi bruge de to sidste skruer til at låse den, så den ikke kan hoppe af. Vi har fået filmen af, og hvis man kigger ned i her, så er forskellige løsdele her, de er sat fast med sådan nogle strips. Dem skal man selvfølgelig lige pille af. Så har vi gas håndtaget, vi skal sætte på. Der er en flad side og en flad side på her, så den sætter man ligesom ind på en flade side, og så skubber den ind på plads. Det sidste, vi så mangler, det er at tilslutte gassen. Det er sådan en helt almindelig lynkobling. Man holder den tilbage, skubber den der ind, trækker den frem. Så er vi sådan set klar til at teste den. Vi skal teste den. Der kan være lidt luft i slangen her, men ellers er princippet det samme som på grillen. Man trykker ind på gashåndtaget, drejer det, så begynder gassen at suges, og så drejer man lige så stille rundt, og så tænder den. Det er maksimum, og så er det minimum. Men det fungerer fint. Så er vi sådan set klar til at bruge sideblusset.